Hej, mit navn er Mads Linesen, og jeg kommer fra Liberal Alliance. Liberal Alliance går meget op i, at vi skal sænke skatten. Vi vil sænke skatten, fordi at det vil kunne øge vores konkurrenceevne og gøre sådan, at de danske firmaer kan konkurrere med de udenlandske. Vi må nødt til at indse i Danmark, at vi ikke kan blive ved med, at vi skal koste så meget mere end udlandet. Udlandet er ved at begynde at udvikle så meget som lande som Tyskland og Sverige, der producerer lige så gode ting som Danmark. Derfor kan vi ikke koste meget mere end dem. Ellers vil firmaer ikke, eller vil udlandet ikke købe noget af os. Derfor mener vi, at det skal sænkes ned til 40% i skat for den almindelige danske borger, og firmaskatten skal også sænkes ned væsentligt. Det vil øge Danmarks konkurrenceevne og gøre, at Danmark tjener flere penge i sidste ende, fordi der er flere firmaer, der kommer til Danmark. Det vil også gøre, at der kommer flere folk i arbejde og flere folk i arbejde, og derfor flere folk på dagpengesystemet og offentlig hjælp. Det danske velfærdssystem skal effektiviseres mere. Det vil vi gøre ved at minimere bureaukratiet. Det vil gøre, at hjælpere og socioassistenter og sygeplejersker kan bruge mere tid på patienten og behandlingen af ham, i stedet for at de skal til at skrive journaler og andre noget papirarbejde. Det vil effektivisere sektoren mere, så derfor behøver vi ikke at bruge penge på spildte timer inden for bureaukrati. Vi går meget op i Liberal Alliance, at vi gerne vil pleje den syge og de, der ligger indlagt. Vi går meget op i, at dem, der er på hospitalet, skal have det godt, og at sygeplejerskerne og socioassistenterne skal bruge tiden på patienterne og ikke foran computer og skrive journaler. I Liberal Alliance er vi helt nede på jorden, og derfor ser vi også, som Danmarks status er lige i dag. Vi kan se på undersøgelser for store firmaer og EU's nationale bank, at Danmark har en af de laveste vækster i Europa. Det vil Liberal Alliance gøre noget ved. Det gør vi igen ved at vi effektiviserer, eller vi nedsænker skatten, sådan at vi kan blive mere konkurrencedygtige på markedet. Stem på et Danmark i fremgang. Stem på Liberal Alliance.